og velkommen til Gao Photography. Jeg hedder Joyce Gao, og jeg ejer denne her virksomhed. Samtidig kan det være meget udfordrende at drive den her virksomhed, men det er samtidig meget spændende. Og i dag vil jeg så gerne vise jer, hvordan jeg laver mit årsregnskab for min virksomhed. Og det skal jeg blandt andet bruge til blandt andet for en skat, som kræver det her, og hvor det så jeg laver det hver slutningen af 31. december. Bogføring og årsregnskab. Årsregnskabet. I en virksomhed er årsregnskabet en resultatopgørelse og en balance. Vi vil komme ind på nærmere, hvad disse to er. En resultatopgørelse. Den viser virksomhedens indtjening i en periode, viser både overskud og underskud og kan på den måde vise, hvilken situation virksomheden står i. Balancen. Den viser virksomhedens økonomiske situation, viser forholdet mellem virksomhedens aktiver og passiver. Summen af disse to skal være lige store, hvilket henviser til navnet balance. En af de første 4 konti, der er i bogføringens regler, er indtægter. Virksomhedens indtægter opstår på det tidspunkt, at virksomheden sælger og leverer en vare til en kunde. Indtægter kan fx bestå af underkonti, såsom varesalg og renteindtægter. Omkostninger. Det er også en af de 4 store konti. Virksomhedens omkostninger opstår på det tidspunkt, den forbruger et produktionsmiddel. Omkostninger kan bestå af underkonti såsom vareforbrug, personaleomkostninger, lokale omkostninger og salgsfremmende omkostninger, samt øvrige omkostninger. Aktiver er det 3. konti. Virksomhedens aktiver er dens kapitalanvendelse, f.eks. biler og andet inventar. Aktiverne præsenterer en værdi for virksomheden, altså en investering. Aktiver kunne være underkonti, såsom bankindstående, kasse, driftsmateriale og inventar og tilgodehavende for salg. Passiver er den sidste store konti. Virksomhedens passiver er dens pengefremskaffelse, også kaldet for finansiering af aktiver. For eksempel egenkapital og varekreditorer er eksempler på passiver. Underkonti kunne være lån, kapitalkonto og akkumulerede afskrivninger på driftsmateriale og inventar. Disse 4 konti bliver sat under enten en debitsaldo eller en kreditsaldo. Her kan I således se, hvad der er debitsaldo og hvad der har kreditsaldo. Omkostninger og aktiver har begge debitsaldoer, og indtægter og passiver har begge kreditsaldoer. Nu hvor jeg har fået en generel introduktion til, hvordan Joyce vil bogføre sin virksomhed, vil jeg nu vise jer næste trin i processen. Okay, her ser vi, hvordan det hele ser ud, når Joyce skal bogføre for sin virksomhed, og bagefter skal opstille sit årsregnskab og sin balance i virksomheden. Som I kan se her, så er der allerede lavet nogle posteringer, men jeg vil vise jer, hvordan Joyce gør, når hun bogfører for sin virksomhed. Hun har det her Excel-ark, som er opdelt efter de 4 hovedkontier. Der er indtægter og aktiver og omkostninger og passiver. Okay, så hvad er ligesom det første, der sker? Lad os sige, at Joyce, som I kan se her, sælger for 500 kroner til en kunde. Hun har lige taget nogle billeder for den her kunde her, og modtager altså betalingen kontant. Hvad sker der? Jo, Joyce hun har en indtægt på 500 kroner. Det vil sige, at vi går op her under indtægter og går ned under varesalg. Da indtægter er en kreditkonto, skal vi kreditere 500 kroner på varesalget. Men ifølge det dobbelte bogholderis princip, så skal vi også debitere, når vi har krediteret i stedet. Så Joyce hun får de 500 kroner, og hvor ligger hun den så hen? Jo, Joyce lægger pengene i kassen. Da kassen er et aktiv, og aktiver har en debitkonto, skal vi debitere de 500 kroner i kassen. Vi har nu både krediteret 500 kroner og debiteret 500 kroner. Det vil give balance i sidste ende.
Yes. Nu har Joyce haft en indtægt på 500 kroner. Men vi er ikke færdige. For Joyce har også haft et vareforbrug i forbindelse med det her salg. Joyce har brugt noget dyrt fotopapir, og hun har desuden brugt noget blæk og noget printer. Det vil sige, at vi finder kontoen vareforbrug, som ligger under omkostninger, da vareforbrug behandles som en omkostning. Og lad os sige, Joyce har brugt fotopapir og toner for 50 kroner. Vi debiterer derfor 50 kroner på vareforbrugskontoen, da det er en omkostning, og omkostninger er en debitkonto. Debitsaldo. Yes. Hvor skal vi så kreditere henne? Jo, når man bruger en vare, så mister vi selvfølgelig noget fra varelageret. Og varelageret er et aktiv, altså en debitsaldo konto, og derfor så krediterer vi de 50 kroner i varelageret. Igen har vi skabt balance, da vi har debiteret det ene sted og krediteret det andet sted. Nu har vi altså bogført et salg af en vare og vareforbruget. Nu har Joyce 1.100 kroner i kassen. Lad os antage, at Joyce hun synes, det er lige i overkanten at have 1.100 kroner, og at hun gerne vil indsætte 1.000 kroner fra kassen på bankkontoen. Så Joyce hun går altså her en dag efter arbejde, så tager hun 1.000 kroner i kassen og går ned i banken. Joyce har altså krediteret eller taget 1.000 kroner fra kassen og indsat dem på bankkontoen, hvor vi debiterer. Vi debiterer bankkontoen og krediterer på kassen, da begge kontoer er debitkontoer, de er begge to aktiver. Og når vi tager noget fra en debitkonto, så skal vi kreditere, og når vi indsætter noget på en debitkonto, så skal vi debitere. Joyce føler ikke rigtigt, at der nok kunder i en butik. Hun indsætter derfor en annonce i det lokale blad, som koster 10.000 kroner. Vi skal derfor bogføre, at Joyce har brugt 10.000 kroner på salgsfremmende omkostninger, og Joyce betalt med overførsel fra bankkontoen, så vi skal derfor kreditere 10.000 fra bankkontoen. Nu hvor jeg har fået en generel introduktion til, hvordan Joyce bogfører sin virksomhed, vil jeg nu vise jer næste trin i processen. Når Joyce hun har skrevet alle sine posteringer ind her på de her forskellige kontier, så bliver de ført over til det ark, der hedder saldobalancen. Saldobalancen er sådan set bare en liste over alle ens kontier, som er herude, og viser, hvor meget der står på dem herover. Om det er en debitkonto eller en kreditkonto. Som vi kan se hernede, er der balance mellem debit og kredit, hvilket betyder, at vi har bogført det korrekt. Vi skal nu snakke om, hvordan vi kommer fra saldobalancen til resultatopgørelsen. Når man har en saldobalance, hvor der er balance, og man er sikker på, at den er rigtig, så går vi videre til næste ark og opstiller resultatopgørelsen. Vi starter først med at beregne alle de kontante kapacitetsomkostninger for virksomheden og lægger dem sammen. Vi har Joyce bruger altså for 98.375 kroner i kontante kapacitetsomkostninger. Herudover så beregner vi afskrivningerne, hvor vi kan se her, at Joyce har afskrivninger på driftmateriel inventar, det vil sige kameraer og computer, på 800 kroner. Hernede der ser vi så, hvordan vi opstiller resultatopgørelsen efter bidragsmetoden. Vi starter med at have Joyces ubeskårede nettoomsætninger som øverste punkt. Derefter fratrækker vi Joyces vareforbrug, som består i papir og blæk. Det ligger på 16.230 kroner. Så får vi bruttofortjenesten. Når vi så trækker de kontante kapacitetsomkostninger fra, får vi indtjeningsbidraget. Minus afskrivninger får vi resultat af primær drift. Og når vi så lægger vores finansielle indtægter til, som vi ikke har nogen af, og fratrækker vores finansielle omkostninger, som udgør renter for vores lån, blandt andet,
så får vi hermed årets resultat. Joyce har altså tjent 68.895 kroner året om.